Tisvilde Højskole i Gribskov Kommune har gennem en årrække haft succes med sin årlige jazz jam lejr. Over tre dage får en række erfarne amatørmusikere mulighed for at jamme sammen med nogle af dansk jazz helt store erfarne navne. En af dem er den tidligere mangeårige bassist i Papa Boo's Viking Jazz Band, Jens Sølund, og sidst i indslaget, der kan du så også høre en særlig jazz-variation af nummeret Midnight in Moscow. Vi har jo det, vi kalder jam session hvert år, hvor der kommer omkring 40-50 musikere fra hele Danmark, traditionelle jazzmusikere, swingmusikere. Og de er her så i tre dage, hvor der bliver spillet jazz, der bliver jammet i fire af vores lokaler fra morgen til aften, der bliver fortalt historier, og alle dem, der er deltagere, de har jo noget på hjertet, og, som de fortæller hinanden. Og de kommer fra hver deres netværk, og det er egentlig en stor, vi kan man sige, jazzkulturen omkring den traditionelle jazz. Er det alle sammen jazzmusikere? Alle sammen er jazzmusikere, ja. Hvordan samler man så mange af dem? Jamen, det gør vi på den måde, at for 11 år siden, eller det er faktisk det er en 17-18 år siden, jeg er selv jazzmusiker, og kom i kontakt med Jens Sølund, tidligere bassist i Papa Boo's Orkester, igennem 22 år. Ja. Og så siger jeg til Jens, ved du hvad, skal vi ikke lave noget, der hedder jam session heroppe på højskolen? Og netop for at samle alle de mennesker, som, hvor deres passion er den traditionelle jazz faktisk. Ikke? Ja. Og der bliver spillet jazz i hele Danmark, ude i jazzklubberne, små spillesteder. Og det har stor betydning for de her mennesker og for i det hele taget dansk kulturliv, ja. At vi har så nogen. Og de har jo båret jazzen siden 50'erne, hvor den egentlig startede inde i Nyhavn med den legendariske Adrian Benson. Det var sådan set ham, der fik gang i den jazzen inde i Nyhavn i 50'erne. Ja. Og der kom jo Papa Boo's Orkester og Papa Benny's Orkester og Bohanna Jazz Band. Så eksploderede det jo nærmest. Det eksploderede simpelthen, ikke? Og Jens har været med fra starten af faktisk, som meget ung bassist i Papa Boo's Orkester. Og da jeg gav Jens idéen, og vi snakkede sammen om det, så er det faktisk ham, der har været primus motor på de her jam sessions, vi har hvert år, ikke? Og det har vi haft 11 år i træk. Og der mødes I for at spille musik. Har I et overordnet, for skal jeg udgive et album, eller hvad går det ud på? Det var måske en idé, men det har vi ikke. Nå. Nej, altså det overordnede formål, det er sådan set, og det er hele grundtanken i det her, ikke? At hver synger med deres næb, ikke? Og det handler om her, alle på tværs af niveau og hvad man kan og hvad man ikke kan og så videre, så er alle samlet om det samme formål, det er at spille noget jazz og have det hyggeligt og rart sammen. Ikke? Okay. Så alle er med, der er ingen nogen, der bliver glemt, og der er ikke nogen, der bliver trukket frem for andre og sådan noget. Det er faktisk meget socialt. Nu sagde du alle niveauer, men man skal vel have et vist niveau for overhovedet at kunne sige, at man spiller jazz, ikke også? Det er rigtigt, og det har alle dem, der kommer her, fordi de er bare skideskrabt til det hele faktisk, ikke? Og de har hjertet med sig, de har sjælen med sig i det, de laver, og det er sådan set det allervigtigste. Ja, og især jazz, ikke? Det er nemlig det, ja. Jeg fandt på at lave det her for 10 år siden. Okay, ja. Og så har jeg selv været med mest af tiden, men sidste år så overtog Finn Odderskov har overtaget og arrangeret det her. Og det kommer så egentlig af, at jeg for mange år siden, som en glad amatør og helt ung, elskede at komme op og sidde ind med orkestrene. Nå. Med de gode orkestre. Ja. Det tog man mod til sig som stor knægt, der fik lov at spille med, og det betød utrolig meget. Så fik jeg kommet til at spille i mange år med Papa Boo's Orkester, hvor der også kom alle mulige at spille med. Det var et problem, fordi for det første, så de fik et nummer, så var de svære i andet og scenen igen. Og musikken blev altså ikke bedre, at der kom sådan nogen med. Og det var sådan også, at de var jo voldsomt populære lokalt, når man spillede rundt omkring, at en lokal helt kom op og spillede med. Så vi blev enige om, at faktisk ikke at ville tage afløser eller tage nogen op og sidde ind på noget tidspunkt. Og det synes jeg jo senere hen var utrolig ærgerligt, fordi det havde betydet meget for mig selv at kunne få lov til at spille med nogle gode, der var bedre end mig selv. Ja. Så derfor foreslog jeg højskolen heroppe, at vi skulle prøve at lave noget, hvor mange af de her musikere
som havde spillet i mange år, men som ikke havde fået lov at spille med de rigtig gode, og lave et orkester, og så invitere dem herop og spille med orkestret på skift. Men i spillet til faktisk er vi alle i det husorkester, vi samlede af gode musikere, nogle af landets bedste, delte så ud i tre og fire hold og spillede, hvor alle så på skift fik lov at spille med hinanden. Ja, ja. Okay. Ja. Det er jo en del af jazz, er det ikke det? Det er 99% af det, ja. Det var meget. Arh, det kan jeg måske ikke, men 80. Ja. Og det er jo lidt det der, jeg synes er lidt særligt med jazz, især når I spiller flere af gangen, ja. At I skal improvisere sammen. Det lyder næsten umuligt. Ja. Hvad er det med jazz, der gør, at du synes, det er så fantastisk? Som klavermand, der er der meget frihed. Det kan jeg forstå. For der er ikke noget specifikt, jeg skal spille. Nej. Med mindre man tilfældigt har et stykke melodi. Men ellers så er det klangene, man styrer efter. Så klangene, hvad... Ja, det man kalder decifringer, ikke? Altså en melodi er bygget over et bestemt sæt, ja, af klange, som følger efter hinanden. Det er ligesom en vandretur, ja, at man følger et bestemt mønster. Og det har improvisatoren så som ståsted, okay, og kan bygge sin melodi over, også selvom han selv finder på den. Og så kan andre ligesom fange, ja, hvad det egentlig er, dine hensigter er. Ja. Det skal man gøre nærmest løbende, gætter jeg på, for I sidder jo ikke forhånd og siger, nu begynder jeg at spille det her, og så kan du gå over her og... Jamen, så er det jo så den traditionelle jazz, der har man jo traditioner. Okay, ja. Det ligger i jorden, ikke? Yes. Og der er en masse uskrevne regler, og dem følger man i sådan lidt i tykt og tyndt. Okay, ja. Kan du nævne en uskrevet regel? Jo, men det er jo, at... Når man spiller traditionelt jazz, så er det ofte sådan, at man starter med at spille et vers ind. Man kalder dem kor. Ikke? Vi spiller et kor ind, ja, ofte med orkestret. Og så kan man på skift lade de enkelte instrumenter lave en improvisation, som så bygger på det grundsæt af klange, man har. Jazz har jo, i hvert fald blues har jo sin blues-skala, ja, som jo... er meget kendt af folk, der starter med at spille klaver. Ja. Jazz har også en skala, ikke også? Mm. Nej. Nej. Der er jo mange, især nyere jazz, kører på nogle specielle skalaer, når man skal være sofistikeret. Men den, ja, traditionelle jazz er faktisk bygget på, at man havde et sammensurium af europæisk og karibisk og, ja, national-amerikanske traditioner, som så blev en smeltedigel. Især ned omkring New Orleans-området. Ja. Og der opstod så jazzen, som er en synkoperet musik. Altså, der er mange off-rytmiske detaljer i. Det er det, der gør den så svær, det er det, der gør den speciel. At lytte til. Ja. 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 Den kan være svær at lære at sætte pris på jazz, tror jeg. For nogen. For nogen. Ja, ja, det er klart, du spørger den forkerte, ikke? Jo, det gør du nok. Thank you.
Hvordan startede du med jazz så? Hvordan kom du i gang? Jeg kom i gang ved, at jeg begyndte at spille klaver, da jeg var 10, og det var jo almindelig oplæring med sure, og så blev det mere klassisk. Ja. Så kom jeg i lære. Ja. Og da jeg havde været i lære et par år, så kom jeg med i det lokale fabriksorkester. Det var et brassband. Ja. Men der fik jeg så stukket en basun i hånden. Ja. Så da der var gået et par måneder, så sagde en lærerkammerat til mig, der bor en i min opgang. Han spiller så noget papabu-jazz. Okay, ja. Jeg skulle spørge, om du ville være med. Og sådan startede mit jazzliv. Wow. Der var jeg 17-18 år. Hvor meget vidste du om jazz på det tidspunkt? På det tidspunkt meget lidt. Ja. Min spillelærer på klaveret, han havde introduceret mig til den berømte Børge Roer Henriksens jazzetyder. Og det var det eneste, jeg havde prøvet. Kan du huske den? Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Thank you.
Sidste weekend den 21. januar, der holdt Gribskov Beredskab nytårsparade. Ved årets parade, der var som en af hverdagens helte, også med for at blive hyldet for sin store, i øvrigt livreddende indsats i december måned. Se med her. Velkommen til, og værsgo. Tak. Tak. Kaffe, længe liv. Wow! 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 Tak. Tak, altså. Tak, altså. Tak, fordi I er kommet. Og tak, fordi I er kommet og er med til at starte den her tradition op. Alle os beredskabsfolk, der har lidt godt hår i siden i hvert fald, vi er vant til, at man mødes den 31.12. til en nytårsparole. I forbindelse med, at vi gik ud af Frederiksborg Brænderiet, og vi går ved vores eget beredskab, så vil vi lave noget nyt. Og derfor laver vi en nytårssammenkomst, og det gør vi lørdag i uge 3. Og det er sådan den faste tradition nu. Og det skyldes lidt nytårsaften, det kan ske, at man er travlt på sit arbejde, så er der også nogen, der får gæster, og så er det, man laver mad, og så når man kommer hjem om aftenen efter mad til parole, så er man lidt halvtræt. Derfor har vi lavet det på den her måde, synes det er rigtig hyggeligt at gøre det sådan her. Jeg vil give ordet til vores borgmester, Bent Hansen, som vil holde tale. Jamen, kære alle sammen, tak for endnu et år, hvor I fra beredskabet har taget jeres tørn og ydet et rigtig vigtigt stykke arbejde her for Gribskov Kommune. I ved jo aldrig, hvornår I skal ud og lave noget, så det er jo vigtigt og rart at vide jer. Som brandmænd, der tager I ansvar for det. I bor og I arbejder, og i 2022 de har brug for flere forskellige opgaver for beredskabet. I slukker branden. I kan også være ude og flytte et vældigt træ. Eller ledninger, der er faldet ned. Det kan måske stadigvæk. Der er ikke så mange ledninger tilbage. I hjælper bilister, der kører i vejen. I rådgiver og i vejleder. Og så bliver vi bedre til at forebygge brande. I er dem, som man kan regne med. I leverer den indsats ud over jeres normale arbejde. Ildbrande og ulykker er jo ligeglade med, om det er nat, eller dag, eller weekend. Eller om flæskestegen lige er kommet på bordet den 24. 12. om aftenen. Lige på pletten. Det vidner om et stort engagement og et hjerte for Gribskov. Det skal I have stor tak for. Og så vil jeg samtidig rette en tak til de arbejdsgivere, der lader jer løbe til brand. Og det ved jeg, det bliver sværere og sværere at tolerere mange gange for arbejdsgiverne. De skal I have en stor tak for. Og de løber jo, når bilen går, ikke når det lige passer ind i arbejdsprocessen. Uden den fleksibilitet, der vil beredskabet ikke fungerer, som det gør i dag. Så kigger jeg rundt her og ser, at der er masser af pårørende her. Der er koner og kærester og mænd og børn. Og bag hver brandmand, der står jo også en familie.
Og nogle af dem, det er måske dem, der nogle gange offer sig mest, lider afsavn, når pligten kalder. I ved jo heller ikke altid, hvad det er, I skal ud og lave, når det er kaldt på jer. Nogle gange er det nogle bagateller, som egentlig ikke er specielt farlige, men andre gange, så ved man ikke, hvad I skal ud til. Så selvom jobbet i som brandmand i Gribskov Kommune sjældent er så dramatisk, så ser man jo også på film og serier, så er det jo ikke altid farligt. Og jeg ved, at det er meget vigtigt for Jesper, at familierne er en del af det. Og jeg ved, at I forstår brandmandens arbejde, hvad det indebærer. Det ved jeg, det er vigtigt for Jesper. Og det bliver holdt sociale arrangementer. Så er det jo også lige her, der er blevet til lykke på fødselsdagen. Det er jo vigtigt lige at tænke på det også. Og der bliver gjort forskellige ting for at hjælpe jer. Så jobbet som brandmand skal ikke være en stor byrde for familien. Og som pårørende, der bidrager I med jeres tålmodighed og jeres støtte, så brandmanden kan yde sit bedste. Og det sker jeg stor tak for. Jeg er fuld af respekt, taknemmelighed for, at I står bag dem og støtter dem hver dag. Med de ord, der vil jeg ønske jer alle sammen et rigtig godt nytår. Kære alle, familie, venner og gæster og brandmænd, og nu kaster vi ud på en selvmordsmission. Kære Adam, kære Bo, kære Jesper, kære Henrik, kære Karsten, kære Stan, kære Claus, kære Mark, kære Birgitte, kære Claus, kære John, kære Morten, kære Morten, kære Martin, kære Jakob, kære Christian, kære Signe, kære Kim, kære Thomas, kære Martin, kære Morten, kære Brian, kære Søren, kære Christian, kære Jesper, kære Jørgen, kære Hans, kære Lars, kære Jesper, kære Stefan, kære Ja, kære Kurt. Tak for jer. Hvis der er nogen, der lige er glemt, der er så sig kære Torben. Ja, det er samtidig, hvad betyder det? Men I betyder noget for mig. Og derfor er det vigtigt for mig at kunne jeres navne. Og hvis jeg lavede en bøf, så er det ikke uvildt, så er det sådan, at lige i mængden husker alting. Tak for jer, og tak fordi I er ansat hos os. Det er en kæmpe fornøjelse, som jeg sagde før omkring nytårs parole, nytårs parade, nytårs sammenkomst, at kunne mødes og lige sige tak for det gamle, og kigge lidt frem. Ikke altså, det påhænge den gamle, men det gamle år. Sidste år var jeg 30 år for Gribskov Redskab. Vores udrykning er steget 38% fra 2021 til 2022. Så i 21 der kører vi 242, nu kører vi 331. Det er jo en underlig fornemmelse at stå med det at kunne sige, ej, hvor har vi kørt meget, fordi når der bliver ringet efter brandvæsen, så er det fordi nogen har brug for vores hjælp. Det er ikke fordi, I ser pisse godt ud i jeres brandtragter og en flot røde bil, og kan en masse. Men det er faktisk lige for en god røde. Nå, der er jeg godt, der er til at trække på. Ud af alle vores udrykninger, så er bare kun 25% af dem til blindalarmer. Når jeg siger kun, så er det fordi, landsgennemsnittet ligger på 44. Det er, at vi kun kører til 25% af blindalarmer, er rigtig godt. Så kan der være en årsag til det dag-bag-anlæg. Det kan være, at der er blevet trykket på en knap, eller nogen har røget en cigaret eller noget andet. Men 25% af vores udrykninger er til blinde eller dag-bag-alarmer. Resten er til reelle udrykninger. 15% af vores udrykninger sidste år var til rigtig brænde. Og vi har faktisk haft flere reelle brænde sidste år, end som jeg kan huske tilbage, hvor jeg kommer fra, man har. Og specielt en af de brænde, kan jeg huske, det var brænden den 1.12. i lejlighedsbrand på Karlsminde Have nummer 16 i Dresden, hvor en meget snarrodet hjemmehjælper fik reddet en borger ud fra en brændende lejlighed. Det er en kæmpe stor helteindsats, som vi vender tilbage til om lidt. Jeg bliver meget rørt af, når jeg møder hverdagens helte. I er hverdagens helte, men I har et job. Så vi møder hverdagens helte, som tilsidesætter sig selv for at gøre noget for andre. Udfordringen er bare den hovedfine balancegang mellem så sidesætter man sig selv, så sikkerheden bliver sat på en prøve, så det koster ens eget liv. Det skal man altid have med sig i sin overvejelse, når man gør noget.
Mange af vores kollegaer i de storbyske Københavns, eller storbyske brandvæsener, de kører rigtig mange udrykninger. Rigtig mange af de udrykninger, det er til blinde alarmer eller til små brænde, hvor I ofte har den store slange ude, og jeg tænker på brændslangen. Rigtig brændslangen. Selvom vi har brænde, så kan vi jo godt blive inspireret af andre brænde og indsatser. Og i efteråret, der var vi en tur nede i biografen, nede i Kulturhavnen, og se film om brænde i Notre Dame. Det gjorde, jeg synes, var meget spændende oplevelse. I starten af 2022 fik vi besøg. Vi fik besøg af Malik. Malik var en storm, der kom ind over Danmark, og den ramte også Gribskov Kommune. I nogle timer havde vi virkelig travlt heroppe. Vi havde travlt, men der var ikke nogen, der kom med til. Under Malik så fik vi også afprøvet en ny rolle for vores intersteder. Vores intersteder har en ekstra opgave at være oløbsvagt. Det vil sige, at de skal ikke køre og kigge på, at oløbet ligger, hvor det plejer at være flyttet sig, men de skal køre og sørge for, at det ikke kommer overskyttelse. I forbindelse med stormen, så skyttede den sten op, som gjorde, at oløbet stasede op, og så ville vandet flyde over sin bredder og med speciale for infrastruktur, og ikke mindst for de borgere, der fik vand i huset. Men fordi intersteden er på vagt i 2007, så kunne han hurtigt ringe efter entreprenører for at grave oløbet frit, så tage vandet kunne løbe i havet igen, og borgerne ikke fik vand op i haverne. Det var de rigtig glade for, at det foregik så hurtigt. Vi har været forskånet for ulykker, der koster menneskeliv, og det er det allervigtigste for beredskabet, det er at undgå, at der sker hændelser eller ulykker, der koster menneskeliv. Sidste år fik I alle sammen brandeuddannelse gennem vedligeholdelsesuddannelsen, som er en forudsætning for, at man kan være brandmand og fungere i beredskab. Mange af jer brandmænd, I er super dygtige med jeres hænder og med jeres hoved. Og det med hænderne gør også, at I er med til at udvikle beredskabet og kan finde små finurligheder. Sidste år fik I bygget sådan et brusebassin, som vi kan bruge til brand i biler. Og sidste år, eller hvis vi allerede har haft det i gang to gange, så det virker, det der er blevet udviklet. På det forebyggende område har vi også haft travlt. Der er blevet indført en ny bygningsreglement. Før i tiden, så når Claus Fær skulle gå brandsyn, så gik vi efter sin 12-siders hæfte. Det var ret nemt. Nu er det 70 sider, man skal bruge til at gå i brandsyn. Det har ikke gjort det nemmere, det er ikke noget, vi har gjort det hurtigere. Vi gik 115 brandsyn sidste år, og 17 fyrværkeribrandsyn, og så har vi hjulpet byggemændene med et par større byggesager, som har taget lidt af vores tid. Ud af de 115 brandsyn, så gav vi 96 påbud og anbefalinger. Det er godt lyder meget, det er det ikke, fordi en kile i en dør er et påbud, eller slukker der ikke er blevet sent, er også et påbud. Så det er faktisk ret godt. Så har Claus også holdt et par kurser i brandslukning og instrueret i, hvordan man forebygger brænde, og det er med til at undgå, at vi har nogle større brænde, Claus. Tak for det. I eftersommeren så blev vi tilkaldt af kommunen til med vores drone at være med til at hjælpe og lede efter en person, der var forladt et plejehjem. Personen blev heldigvis fundet. Efter vi kom derop, der ikke må også gøre, var blevet fundet af en borger og blevet ingen borgerlast. Efterfølgende har vi indgået en samarbejdsaftale med Nordjyllands Politi om at anvende os og vores drone til eftersøgning af personer. Claus og jeg fik afholdt vores første musikalare sidste år, og tak til alle, der har haft en aktie i den del af afviklingen af musikalare. Den 24. februar 2022, så gik russerne ind i Ukraine, og det medførte også, at vi som danskere blev bekymret for, hvad Putin kunne finde på. Det medførte, at alle kommuner i Danmark skulle tage lave en kontrol og eftersyn, eller tage styr på, hvor mange bunkers og sikkerhedsrum de havde. Der også jeg, vi fandt nogle papirer tilbage fra 80'erne fra den daværende brandinspektør Kiboni, som nogen kender. De papiroptegnelser lå der stadig, dem tog udgangspunkt i. Claus var rundt og kiggede på samtlige to billeder og fik beskrevet det, og det gjorde, vi fik et stort overblik over, hvad vi havde og ikke havde. Tak for det, Claus. Hele den proces var sådan en balancegang mellem, når der var borgere, der ringede til os og sagde, hvor er nærmest sikkerhedsrum, hvis der sker en ulykke eller en hændelse, og at undgå panik og utryghed blandt folk, men at sige, tag nu med ro, det får jeg at vide, hvis der skal bruges noget i dag. Vi modtog også flygtninge fra Ukraine. Der hjalp vi også med at sørge for, at de overnatningsfaciliteter var trygge og sikre. Og en enkelt gang, Claus, havde vi også i brug for Google Translate til at lave noget sikkerhedsopgørelse på Ukraine. Det lå lige i første gang, vi fandt det. Vi har også udarbejdet planer for, hvad vi skal gøre i beredskab i tilfælde af kortvarigt eller længerevarende strømsvigt. De planer gik godt igennem. De er blevet indgivet op på kommunens beredskabsplaner, og så har vi lavet planerne sammen med de andre kommuner og Nordsjællands Politi. Hver gang I kører en tur, så er der nogen, der må undvære. En eller flere kommer til at sidde uden jer. Det kan godt ikke betyde så meget for jer, der er med på det udkald, fordi så tænker man på det, man er på vej ud til, at pulsen er lidt højt, og I ved, hvad I skal ud, så I kan se opgaven for jer.
Det er, den mulighed har jeres familie. Jeres familie ved ikke, hvad I kører til. De er valgt i en rebibold med kliber, så løber I ud af døren til det, der er nogle gange her. Jeg har stor respekt for, at familien kan sidde og være lidt bekymret for, hvad er det nu for noget, der skulle til. Og jeg kan godt forstå, hvis man tænker, at oh, er det nu sikkert? Men jeg er ikke så bange. Der er ikke nogen af jer, der kører ud, som laver noget ukendte ting. Sikkerheden er enormt vigtig for os. Der kan ske noget, men sikkerhed er en vigtig ting. Og derfor er det også helt afgørende betydning for mig, at vi træner som vi indsætter, og vi indsætter som vi træner. Jeg er som udgangspunkt aldrig bange eller i tvivl, når I kører på en indsats, selvom der er mange risiko med. Det er om at køre på udrykning, eller bygning, der kan styrt sammen, så ved jeg helt sikkert for sikkerhed. Stort tak til alle familier, og ikke mindst jeres arbejdsgiver, som lader få lov til at løbe til brand, når der er behov for det. Jeg ved, I gør arbejde, men det er mit ansvar. Respekt er et helt centralt begreb, når man arbejder så tæt sammen, som vi gør. Det er helt afgørende, at der er gensidig respekt, når man arbejder sammen. Ikke mindst som røgdykkerhold, hvor man er to mand, der går ind i en brændende bygning og igen går to mand. Man skal vide, at man kan stole på hinanden. Den er respekt også gennem i dagligdagen, når man arbejder så tæt sammen. Så er vi heldige her i kommunen, vi har nogle politikere, som har valgt os til. Vi er ikke sådan en anden sten i skoen. Det skal ikke svare på politikere. Det er ikke sådan en sten i skoen, som har fået med. Men man valgte faktisk Gribskov Redskab til. Og det synes jeg har stor betydning. Ikke mindst, når jeg mødes med de samme politikere i Redskabskommissionen. I er engageret. I støtter beredskabet. Det er ikke sådan, at I bare sidder og siger stille. I kan faktisk godt bare stille nysgerrige spørgsmål og udfordre os, og det skal jeg sammen for. Når jeg går fra Redskabskommissionen, så er jeg rigtig fyldt med stolthed og glæde. Fordi det er en fornøjelse at kunne stå og præsentere det, vi gør over vores politikere. Sidste år fik vi lavet en interntrådbog, som skulle beskrive, hvordan man gør ting i Gribskov Redskab, og tak til alle, der til det. Gribskov Redskab er ved at blive fast i Gribskov Kommune. Den her sang omkring, at vi er dem, de andre ikke gider at lege med, sådan er det ikke længere. Det er sådan, at vi faktisk dem, man gerne vil lege med. Så når der er en afdeling i kommunen, som tænker, hvad skal jeg gøre ved den her? Så er der rigtig mange, der ringer og spørger, at Jesper, I hjælper os med det. Og det er jeg rigtig glad for. Min mission er nået, at vi nåede det til, hvor folk ringer til os for at få hjælp. Så har vi indkøbt tøj, således at vores brandfolk kan blive vasket og få vasket alle de skadelige stoffer af sig, når de har været til en indsats. Vi skal ikke indånde de skadelige stoffer gennem luften eller optage gennem huden. Men det er vigtigt, at når man sætter sig ind i brandbilen efter en indsats, at man ikke sidder inde i brandbilen og indånder alle de her farlige stoffer, som er på skadet. Så nu har vi sokker og boksershorts til alle størrelser, hvis nogen får mangler en, så er jeg sikker på, at vi godt kan finde en. Og så skal vi i år have kigget på, hvordan vi skal indrette en ren brandmandsregler, som er på budgettet 2020. Vi har sidste år manglet et køretøj, altså et leje B2, og jeg tænker på, at den udfordring snart er løst sammen med folk. 2023 bliver ikke lige helt stille. I den 18. og 19. april, så skal vi afholde en stor havmiljøøvelse ude for Gilleleje. Det er sådan nationalt bestemt for Rigspolitiet, at der skal holdes 4 øvelser om året, og så vælger de rundt i politikredsen, og i år, så er det også der er det. Vi, Gribskov Redskab, Gribskov Kommune, bliver helt centrale spillere i den sammenhæng, fordi vores øvelsesplanlægning bliver afgørende for de andre også. Så tak til alle jer, der kunne tage til at vi hjælpe med at få afvildt den øvelse og fred dig på. Vores risikobaserede dimensionering er næsten færdig, der skal sendes ind til udtalelse af styrelsen, så vi kan få en godkendt i kommunalbestyrelsen. Claus, så skal vi have lavet en aftale med socialområdet i kommunen, fordi Claus han har indgået et samarbejde med beredskabsstyrelsen og beredskabsforbundet. Og Peter, tak for Peter og beredskabsforbundet og styrelsen har doneret et par 100 røgalarmer. Og vi skal have lavet en aftale til, så de borgere, der ikke har en røgalarm, og specielt dem, der er udsatte, at de kan få monteret en røgalarm. For det har været helt stærkt, men det har også naboens liv. Så ude på i år, 23 bliver over, hvor vi har tid til en forbyggelsesdag for holdet og indsatsleder, så vi kan kigge lidt på begreber som situationsbedømmelse, tavleføring og risikoelementer. Jeg glemmer meget det her med, at når folk bliver ude af brændende bygning, så løber I ind i en brændende bygning. Min yngste datter, hun er ikke med i dag. Da jeg blev udnævnt til stillingen her, så sagde hun til mig, at det var bange for, fordi hun på YouTube havde set nogle film fra USA, nogle brandmænd, der var i en bygning, og så var den faldet sammen, og det ville så døde af. Så derfor tænker jeg rigtig meget over sikkerhed og jeres sikkerhed. Nu er der heldigvis stor forskel på, hvordan man bygger bygninger i USA og Danmark, og hvordan man håndterer en ildebrand i USA og Danmark. Så lige den del er ikke så bange.
Så jeg vil sige tusind tak for jeres indsats. Jeg er super stolt over at stå her. Super stolt af at være chef. Tak for hverdagen. Og vil jeg gerne lige have lov til at invitere borgmesteren og kommunaldirektøren herop sammen med mig. Fordi Janne, du skal være sød at komme herop. Den 1. december kl. 11.22 modtager vi en alarm om bygningsbrand i en bygning. Der er muligvis en ældre person, der ikke kan komme ud af bygningen. Claus er herop, og jeg kører med Claus derud og får den her melding omkring, at der er en mulig plads til en person. Jesper Nielsen er holdet og kører lige efter os. Og det der med at lyde, at der måske er en person inde i en brændende bygning, det gør noget ved sådan, hvordan man lige tænker, hvordan man håndterer og agerer. Claus er først frem. Vi kører mindre køretøj i sprøjten, så vi kan køre lidt hurtigere. Der kommer lige efter ambulancen, som ankom før os. Og vi er klar over, Claus er, at vi skal ind og hente en brændende bygning. Vi kommer ud, så er røgladet, hvis det er gulvet det her, så er røgen cirka her i forhold til, det er cirka 20 cm op over gulvet, der er røgladet presset ned. Der er ikke nogen personer derinde, fordi kommunen heldigvis også har ansat sig ud i forår. Vi har en hjemmehjælper, man må sige, jeg tror tit, om den er rigtig, men jeg håber, det er ordentligt, Janne. Janne er hjemmehjælper kommunen, og Janne, da hun kommer, at Janne er på arbejde om et dagsted, og borgeren, der sidder derinde, trykker på sit nødkanalanlæg og siger, at det brænder, jeg kan ikke komme ud. Det kan dog til kommunens vagtcentral. De kontakter Janni. Janni er nærheden og løber kører hen. Og da Janni løber forbi haven og kigger ind igennem terrassedøren, så kan Janni se, at borgeren sidder i sin kørestol med hovedet op i røglet. Det vil sige, på det tidspunkt fra gulvet, så er det cirka lige op omkring. Janni løber hen, har nøglen til hoveddøren, låser døren op og kigger ind og tænker, det kan jeg godt. Der er cirka som herfra og så hen til endevæggen hen til borgeren inden for plus minus en halv meter. Janne trækker vejret, løber under røglæret hen, og så fat i borgerne og trækker borgerne ud, og borgerne overlever. Og det er simpelthen en kæmpe heldeindsats. Super, super godt. Sindssygt godt ting, og rigtig godt risikovurderet. Det kan jeg godt gøre, Janne. Fordi som jeg siger, da vi kom frem, var røgen helt nede ved gulvet næsten. Der havde borgeren været død. Borgerne overlevede. Katten døde. Det var ikke din skyld. Det var bare, hvor farligt det var. Borgerne overlevede. Sindssygt godt. Det synes jeg, at vi skal rejse os op og klappe af Janne. Frivilligcentret i Helsinge holdt denne uge et særligt arrangement, hvor man kunne møde op og blive klogere på, hvad et frivilligcenter egentlig er for noget, og hvad man kan bruge det til. Jeg vil byde alle jer kære mennesker velkommen til Frivilligcentret i Helsinge. Vi er rigtig glade for, at jeg kunne komme. Vi er rigtig stolte af at invitere jer indenfor. Det vi gerne vil i dag, det er at takke jer, som støtter af centret. Det er ikke, I er faktisk, jo, I også bruger, nogle af jer i hvert fald, men det er ligesom alle dem, der støtter op omkring centret. Vi meget gerne vil vise, hvad er det egentlig, I støtter op omkring, hvad er det, vi går og gør her. Og det har vi valgt at gøre på en lidt alternativ måde i dag. Vi har lavet et lille tv-studie her, og der kommer til at sidde en journalist og en stakkels centerleder, som bliver havlet igennem af journalisten, og som så gerne skulle ind med at svare alle de spørgsmål, som I brænder ind med. Skulle I have nogen ud over dem, der ikke er blevet besvaret, så er der alle mulighederne for at få dem stillet også. Jamen velkommen, og det bliver jo spændende. Jeg er blevet bedt om at trække nogle spørgsmål op fra hatten og stille vores leder, Lisa her, så vi alle sammen kan blive lidt klogere på, hvad er et frivilligcenter, hvorfor der er behov for frivilligcenter og det slige. Og det er jeg meget spændt på også, fordi for jeg er da interesseret i at høre, om man skal være fyldt 65 for at melde sig ind i et frivilligcenter. Hvad er Frivilligcenter Helsinges kerneopgaver?
Altså, hvad er deres primære opgave? Ja, hvad er vores primære opgave? Jamen, det er jo... ja, hvordan skal man starte på det? Fordi det er jo faktisk et stort spørgsmål, ikke? Men man kan sige, at et frivilligcenter, det vi har valgt her i Frivilligcenter Helsinge, det er, at vores primære opgave, det er at støtte og hjælpe de små lokale grupper, foreninger, frivillige fællesskaber derude, med at blive så gode som muligt til det, de nu gør. Altså, der er mange foreninger, som har en stor landsorganisation bag sig. Det kan jo være, vi kender Røde Kors, vi kender Dansk Flygtningehjælp, vi kender, ja, mange organisationer har en stor landsforening bag sig, og de får selvfølgelig hjælp og støtte derfra. Men så er der alle de her små ting, der spirer og pipler og foregår lokalt her hos os. De har ikke konsulenter og så videre siddende derude. Og der kan frivilligcenteret jo virkelig gå ind og gøre en forskel for dem. Vi kan lave kurser for frivillige, vi kan hjælpe med at rekruttere frivillige, vi kan hjælpe med at synliggøre foreningernes arbejde osv. Så det vil jeg faktisk sige, at det er et af de steder, vi har bevæget os hen her i Helsinge inden for de senere år, at vi tænker på, at det er vores primære opgave, det er at understøtte frivillige fællesskaber. Og det gør vi jo. Nej, nu skal jeg nok lade være, fordi der er mange spørgsmål, ikke? Nej, ja. Nu har du sat mig i gang. Ja. Vi gør det jo på forskellige måder. Vi har jo et dejligt hus her, først og fremmest, hvor man kan sige, at de foreninger og fællesskaber, som ikke har nogen steder at lave deres aktiviteter, holde deres møder, ja, de kan jo gøre det her hos os. Man bliver medlem af frivilligcenteret som forening, og så har man faktisk mulighed for at lave sine aktiviteter og holde møder og så videre her hos os. I det omfang, vi nu har plads. Fordi det kan man faktisk hurtigt løbe tør for, har vi fundet ud af. Ja, men nu taler, når vi taler frivillige og foreninger, ja, og sådan noget. Foreninger er jo altid registreret og sådan. Men frivillige, er det også de seks mand, der mødes og spiller bridge, som siger, at vi kunne godt, vi er jo ikke registreret nogen steder. Hvornår er man frivillig, om man melder sig ind i frivilligcenter? Kan man komme, nu siger du foreninger, kan I være med til at hjælpe? Men hvad hvis man sidder og spiller bridge eller whist med nogen derhjemme hver onsdag, og egentlig godt kunne tænke sig at komme ned og benytte nogle andre faciliteter, fordi der er blevet lidt småt derhjemme? Der er blevet lidt småt derhjemme, ja. Jamen altså, der er jo faktisk en definition på, hvornår man er frivillig, i hvert fald i forhold til det sociale arbejde. Og man kan sige, at frivilligcentrene er jo primært, vores primære målgruppe er foreninger og fællesskaber på det frivillige, sociale og kulturelle område. Det er sådan vores kernemålgruppe, ikke? På det frivillige arbejde. Men der er en definition på, hvad en frivillig er, og det er jo folk, der gør noget, som er til gavn for andre end en selv og ens nærmeste familie. Hvis man gør noget, der hjælper andre, så kan man kalde sig frivillig inden for det sociale arbejde. Og så kan man sige, at man så frivillig, fordi man er i en britsklub. Nej, det er man jo ikke nødvendigvis. Man er der ganske givet frivilligt, fordi det er sjovt at være der. Ja. Men man er jo ikke frivillig på den måde, som hvis man er lektiehjælper i en lektiecafé eller besøgsven i Røde Kors eller noget. Men der tænker vi, at en af vores vigtige opgaver her i Frivilligcenteret, det er jo også at understøtte gode fællesskaber. Fordi det har vi jo brug for. Vi har jo brug for alle sammen at være en del af nogle gode fællesskaber. Og der er en britsklub jo et fedt fællesskab. Vi har faktisk en af dem her, som bruger frivilligcenteret hver onsdag. Og jeg skal love jer for, at de hygger og er der for hinanden og så videre. Og det er jo også en del af det at lave frivilligcenteret. Det er jo at understøtte gode fællesskaber, sådan så vi kan sikre, at vi forbygger ensomhed og alle de andre ting, som kan komme ud af, at man ikke er en del af et fællesskab. Så det handler simpelthen om, at hvis man har nogle ambitioner om at gerne vil gøre en indsats for nogen, så kan man søge herned og sige, jeg kunne godt tænke mig at være med i bogetjenesten. Eller sådan. Det kan man. Man kan sige, i forhold til det der med britsklubben, der er der også en ting, hvis man kan jo ikke lukke sig om sig selv og sige, nu går vi ind og lukker døren til vores britsklub ind i vores lokaler, så vi ikke har andre med. En af de ting, vi sådan fordrer lidt, det er, at det skal jo være åbne fællesskaber. Det skal jo være sådan, at vi kan skrive på opsatstavlen, at her er en britsklub, og her kan man være med. Der er ganske vist grænser for, vi kan jo ikke være 200 britspillere inde i det her lokale, men så kan man komme på en venteliste og så videre. Det skal være fællesskaber, der åbner, så andre har en mulighed for at være med, ikke? Ja. Ja. Fornemt. Mm-hmm.
Så er der endnu et spørgsmål for den gyldne hat. Hvilke udfordringer er frivillige og foreninger med til at løse? Hvilke udfordringer? Det er delvis et dejligt spørgsmål, synes jeg, til et frivilligcenter, i hvert fald en frivilligcenterleder. Fordi at man kan sige, hvorfor overhovedet have frivillige og frivilligt arbejde? Hvorfor overhovedet bruge tid på det? Og der kan man sige, at hvis man kigger på det sådan historisk, så er der jo rigtig mange af de velfærdsopgaver, som bliver lavet i dagens Danmark. De ville jo aldrig være blevet lavet, hvis ikke frivillige var startet med at tage hånd om det. Altså man kan bare tænke på sygepleje og ældrepleje og sådan nogle ting. Det er jo frivillige, der har været med til at synliggøre, at der er de her behov. Ikke? Og så er der jo, og nu ligger det jo heldigvis, gudskelov for det, i professionelt regi. Kommunen løser jo rigtig mange af de her velfærdsopgaver, men så er der jo alle de ting, som en kommune ikke kan løse. Altså eksempelvis, hvad gør vi ved ensomhed hos ældre? Hvad gør vi ved børn, der mistrives, fordi de ikke har nogen kammerater? Hvad gør vi med unge, som føler sig stresset og presset? Det kan man jo ikke løse i en kommune. Det kan man jo ikke ansætte sig ud af, hvis du tager mine godseøjne med her. Man kan jo ikke ansætte folk til at afhjælpe, at fru Hansen sidder alene og ikke har nogen, der kommer og besøger hende. Og der kan vi jo som medmennesker og frivillige gøre en betydelig indsats. Og jeg tænker, at den offentlige velfærd er vel også under pres nu om stunder. Det er, man skærer ind, det er kerneopgaver, man løser, og det er, hvis vi igen tager ældre og ensomme som et eksempel, som jo er et presserende og eksempel, fordi vi ved, at der sidder mange ensomme derude. Ligegyldigt hvor mange sosuer man ansatte, så vil det jo ikke nødvendigvis afhjælpe, at fru Hansen ikke har nogen, hun kan betro sig til, og som ringer til hende osv. Og sådan noget er frivillige jo med til at løse. Og så plejer jeg også sådan lidt, hvis man skal være sådan, at frivillighed er godt naboskab sat i system. Altså, hvis du har en dejlig nabo, som tænker på dig, når du sidder og er blevet enlig, fordi konen var udenrigsminister i jeres hjem, så sidder du der, og hun er død, og du har ikke nogen der. Hvis du har en god nabo, som siger, ved du hvad, René, skal jeg ikke lige købe noget mad med på vejen til dig, eller vil du hvad, kom ind til os og hold juleaften, hvad ved jeg. Så har man en god nabo, og det er frivillighed sat i system, kan man sige. Godt naboskab. Ja. Du kan også have en god nabo, der hjælper dine børn med lektierne. Som, nu havde vi lige et eksempel med en familie, som ikke har nogen pårørende. Konen skal føde. Hvem kan hjælpe med at tage sig af det store barn? Det vil en god nabo også gøre. Der kan frivillige træde i stedet for, fordi vi er jo desværre ikke super gode til at være opmærksom på hinanden, heller ikke dem, der er omkring os. Hvad hvis man helt lavpraktisk sidder temmelig træt af, at man ikke kan finde ud af at ordne sin selvangivelse? Er det så også noget, man kan gå ned og håbe på, der er nogen, der har forstand på det i frivilligcentret? Eller er der nogle grænser for, hvad man må og hvad man ikke må? Fordi der er jo meget med, at man skal betale for de fleste ting nu til dags. Altså man kan sige, at der er jo en skarp grænse, der hedder, at man skal jo virkelig overveje, hvad er en professionel indsats og hvad er en frivillig indsats. Og man kan sige, ordne sin selvangivelse, især hvis man driver en kro og synes, at det kunne da være rart at slippe for revisorudgiften til det, så tænker jeg, så kan vi ikke hjælpe. Nej. Nu tænker jeg også, mere på faren med de tre børn, og mor ligger og skal føde den fjerde, og jeg har ikke rigtig tid, og jeg kan godt tænke mig, og hvad med de fradrag? Så er der forskellige steder, man kan, men normalt så vil man jo søge til en revisor og give 15.000 for at få lavet sin selvangivelse. Ja. Men hvad nu, hvis der er en pensioneret revisor, der sidder hernede og hygger sig, må man så komme ned og spørge eller søge hjælp? Det må man faktisk, fordi vi har faktisk det, der hedder frivillig økonomi og gældsrådgivning. Det er et stort projekt, som vi er del af, og det kan vi også yde her på stedet. Og det, vi kan hjælpe med, det er jo sådan nogle ting, som folk forventes at kunne selv. Altså, du forventes at kunne lave din egen forskudsopgørelse og logge ind med NemID og søge om søge boligstøtte hos Udbetaling Danmark og mange af de her ting.
Men rigtig mange har brug for hjælp til det. Mm. Og så kan de komme ned til vores rådgivning og få hjælp og støtte til det. Der kan også være folk, som er kommet i klemme. De kan simpelthen ikke længere overskue deres økonomi. I gamle dage der havde man kommunale sagsbehandlere, som kunne hjælpe ham, der kom med sin pose bilag eller uåbnede rudekuverter i en plastikpose. Og det er der ikke nogen, der har tid til længere, men så har vi heldigvis frivillige rådgiver, som faktisk har tid, overskud og faglige kompetencer til at kunne sætte sig ned og hjælpe folk med at få styr på deres økonomi. Altså hold dig i hånden, ligesom en god nabo ville gøre, hvis du kommer bedre end hjælp, ikke? Mm-hmm. Det er dejligt. Er der nogen, der har tillægsspørgsmål, eller vi lytter? Kommer næste meget spændende spørgsmål. Mm-hmm. Kan I hjælpe med at finde frivillige? Ja, det vil vi jo rigtig gerne. Det er jo en af de ting, hvor man kan sige, at vi vil gerne understøtte de frivillige foreninger, grupper og fællesskaber osv., som er herude, sådan så de bliver så gode som muligt til at gøre det, de skal. Og det inkluderer selvfølgelig også at finde frivillige. Og det vil vi rigtig gerne hjælpe med, og det kan vi, vi har på vores hjemmeside, der ligger der noget, der hedder frivilligjob.dk. Det er faktisk, det er rigtig mange brugere, hvor man laver jobopslag, så lægger man sit opslag op der, ligesom man går på jobindex og så videre, så kan vi hjælpe folk med at lave jobopslag og lægge det ud der. Der er mange, der tror, at man i et frivilligcenter har sådan et skab, man lige åbner, og så kan man ringe ned og sige, at jeg kunne godt bruge en frivillig pianist til at komme og være pianist i mit kor. Det skab, det har vi simpelthen ikke. Det eksisterer ikke. Så man kan ikke sådan ringe ned og bestille en frivillig, men vi kan altid hjælpe med at lave jobopslag, lave gode Facebook-opslag osv. Synliggøre, at foreningerne har brug for frivillige og hjælpe af den vej. Og så kommer der jo også en del folk hertil, som siger, ved du, jeg har fået tid i overskud, jeg er færdig med at arbejde, men der er masser af mere krudt i mig, er der ikke nogen, der kan bruge mig til noget? Og så sætter vi os ned og tager en snak om, hvad er dine kompetencer, hvad kunne du tænke dig, hvad synes du er sjovt? Og nogen er gamle revisorer, som siger, jamen det er det, jeg er god til, jeg kunne blive økonomi- og gældsrådgiver. Andre har nogle andre ønsker, og så prøver vi at kigge ud i landskabet og se, hvor er der nogle foreninger, grupper og fællesskaber, der har brug for en indsats, og så hjælper vi dem derhen. Mm. Mm-hmm. Ja, nej, man bliver jo klogere og klogere. Så det er jo faktisk en af vores kernekompetencer. Ja, ja. Og, ja. Mm-hmm. Nå. Hvem er målgruppe for Frivilligcenter Helsingens arbejde? Jamen, det er jo lidt det, jeg var inde på. Det kan man sige, det er faktisk, vores primære målgruppe er grupper, foreninger, fællesskaber, som har brug for vores faglige ekspertise, brug for et sted at være, brug for hjælp til at understøtte deres arbejde, brug for hjælp til at finde frivillige, brug for at synliggøre deres arrangementer, sådan så der kommer brugere osv. Ja. Det er faktisk vores kernemålgruppe. Ja. Vi taler jo lidt om, hvis man er pensioneret revisor, eller hvis man er gartner, så kan man komme ned og rådgive. Og sådan. Mm. Det er jo altid lidt op i aldersgruppen. Mm. Hvad hvis man er 28 år, og sådan, kan man bare komme ned og deltage i frivilligcenteret? Eller er det kun for voksne mennesker? Altså, med al respekt. Men jeg ved aldrig, jeg har været lidt i kontakt med frivilligcenteret. Ja. Men jeg har aldrig helt været klar over, fordi jeg synes ikke, at det er så mange unge, som jeg har stødt på i sammenhængen med omkring frivilligcenter og frivillighed. Altså omkring frivillighed, så der er det så, fordi vi måske er et forkert sted i den sammenhæng, fordi at der er rigtig mange muligheder for, at unge også kan være med. Men unge skal jo have tid til det. Rigtig mange unge, de går på en uddannelse et eller andet sted. Og jeg ved, for nu, jeg har en fortid med frivilligt arbejde i København, og der har vi jo rigtig mange unge, som er lektiehjælper eller mentorer eller så videre, så videre. Fordi der er et stort grundlag med mange studerende. Her er vi lidt anderledes stillet, og her er det, guldet, det er jo dem, der er lige på vej på pension, eller lige er gået på pension, fordi der er tid, det er jo tit tid, der er en faktor, ikke? Man skal have tid og lyst til at lave frivilligt arbejde. De unge har mange ting at tage sig for.
Men der er bestemt mulighed for, at man også kan lave frivilligt arbejde som, som ung. Det er piger for kultur og... Idræt og forbund. Idræt og forbund, ja. Som, som et eller andet sted spørger, hvor Frivilligcentret Helsinge ser sig om 5 år, 10 år, og særligt omkring, hvad kan man samarbejde med, også omkring ungdommen, fordi det er ikke bare for ældre mennesker, og, og der bliver nævnt, at der er mange unge, der, der lider af angst, der er mange unge, der har, har ensomhed, og der, altså, det er ikke bare et voksenbegreb. Og det var lidt spørgsmålet, tror jeg. Ja. Man kan sige, at, at det er jo ikke fordi, vi, der er jo masser af unge i Gribskov. Det var egentlig ikke det, jeg forsøgte at svare på før. Det er fordi, at og vi laver, vi, det ligger os jo meget på sind at være med til at løse nogle af de udfordringer, der er for, for børn og unge i Gribskov. Og her i Frivilligcenter Helsinge, der har vi eksempelvis et projekt, som vi lige har fået 500.000 af Trygfonden til at fortsætte, som er et mentorprojekt for piger, der føler sig stresset og presset. Det er jo blandt andet en af de ting, man ved, er, er en, en stor udfordring, ikke bare i Gribskov, men i hele Danmark. Og der har vi, det er et mentorprojekt, hvor piger kan få en moden, wise woman, klog kvinde, som kan være en, man kan tale med om, om de udfordringer og problemer. Men, så det er jo med til at løse en social, det er jo en social indsats, kan man sige, vi laver. De frivillige i den indsats er voksne kvinder, kan man sige, ikke? De, så, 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 men målgruppen for projektet er unge, ikke? Det samme er et andet projekt, vi er i gang med, fordi der er jo også faktisk ret mange børn, desværre, der ikke trives af forskellige grunde. Så har vi også et andet projekt, det hedder Børneperspektiv, som vi lige er gået i gang med at løfte i samarbejde med den forening, der hedder Familiemænd og Gribskov. Og det er sådan et gruppebaseret projekt, for lige nu er vi i gang med en gruppe drenge, som vi kalder gruppen for drenge med noget på hjertet, altså drenge, som har brug for at være sammen med nogle andre i samme situation. Det kan være nogen, som ikke har særlig mange venner i skolen. Det kan være nogen, som har udfordringer derhjemme og brug for at tale med nogle andre i... Seniorkamp. Vi har bokset weltervægt op til 67 kilo i det røde hjørne for Jyllinge Boxing Team. Han bokser i aften sin 9. kamp. Tag rigtig godt imod Emmanuel Davido. Han møder i det blå hjørne for Gilleleje Bokseklub. Han bokser i aften sin 16. kamp. Han vandt guld ved de sydsvenske mesterskaber. Den damer og herrer, tag rigtig godt imod Gilleleje Bokseklub, Nikolaj Byen! Første. Kom nu! Ja, du skal tage det første. Hver gang, kom først!
I don't know.
weekend, og han bragte hende de første dårlige lækre kampe, for at hende ikke til sig for at slutte lægen, at den store stemme er Falkberg. Men det er selvfølgelig ikke sådan, at man kan slutte her i butikken, for det er selvfølgelig for at have de sidste fem topkampe, så rigtig god fornøjelse, der er smidt. Let's go!
Omgang.
rammer stemmerne 4-1. I det blå hjørne fra seniorkamp i letsværvægt op til 80 kilo. I det røde hjørne fra Sverige. Bokser fra Fight Zone Malmø. Han har bokset 37 kampe og har vundet guld ved de svenske mesterskaber. I dag var her til at have rigtig godt imod fra Sverige. Arjen Yusufi! Han møder i det blå hjørne fra Gilei Bokseklub. Han har bokset 42 kampe, han er 25 år gammel. Han har vundet guld ved HSK Boxcup, guld ved Hvidovre Boxcup, guld ved Haslev Boxcup, guld ved Hancock Boxcup, sølv ved Danmarks mesterskaberne. Damer og herrer i det blå hjørne fra Gilei Bokseklub, tag godt imod! Come on, buddy, shoot it in the head! What's going on?
stemmer det 5-0 i det røde hjørne fra Sverige, Anja Jusufi. Kampen er en kamp, der bokses i uge 19 i bantavægt op til 54 kilo. Han har vokset 40 kampe, og han har vundet guld ved de finske mesterskaber. Han bokser for Finlands boxing team. Rigtig godt imod. Abdel Salam Jandi! Han møder i det blå hjørne. Han bokser for 17 år. Han har vokset 42 kampe. Sjællandske og de danske mesterskaber. Guld ved at spille i store internationale turneringer, og han er landsholdsbokser. Han bokser for Gilleleje Bokseklub. Tag rigtig godt imod Silas omgang. Silas! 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 Silas!
Thank you.
Yeah.
succes! Højre.
Dommerstemmerne 5-0 i det blå hjørne for Gilleleje.